Hej, jeg hedder Jette Johansen. Jeg har klinikken Soul and Body i Solrød. Jeg har et spørgsmål til dig i dag. Jeg vil høre, om du er klar over, at du lever i en meget speciel tid lige i øjeblikket. Måske er du, måske er du ikke. Men det særlige er, at vi har alle mulighed for at løfte vores energifrekvens. Og det giver os mulighed for at træde ind i det, jeg kalder den nye tids gyldne energi. Når du er i den nye tids energi, jamen så handler du mere ud fra dit hjerte. Du handler også mere ud fra det, der er din sandhed, og ikke det, der er andres. Og din energifrekvens, den er simpelthen højnet, så du faktisk kan holde mere lys og mere lethed og mere sådan visdom. Du bliver også mere og mere bevidst om det spirituelle. Og du bliver også mange gange mere sensitiv på faktisk en okay måde, synes jeg. Og det er også her, når du er i den nye energi, du henter endnu flere af de gaver, som egentlig ligger i dig. Altså du bliver måske mere sådan klar følende. Du får måske udviklet den der klare hørelse og så videre. Du bliver også bedre til at mærke energierne omkring dig. Du har måske også en følelse af, at du er tættere på, altså hvem du er dybt i din sjæl. Du er også tættere på det højeste, kilden eller hvad du kalder det. Det er lidt ligesom om, altså når vi har en radio, så kan vi også stille den ind på nye frekvenser. Og det er egentlig det samme, vi ligesom gør her i den nye tid, hvor vi ved at dreje på knappen jo egentlig ligesom højner dine frekvenser, og du ligesom stille og roligt bliver drejet ind i den nye energi. Men den der opstigning i højere frekvenser, altså det kræver noget af ens system. Det kræver faktisk en omstrukturering, eller noget jeg kalder en kalibrering af dit system. Det sker ved, at du renser ud i det er både dine tunge tanker og følelser, mønstre, gamle og overbevisning, ud med frygt og angst og alt muligt, hvad du har faret ind under gulvtæppet. Alt det tunge, det kan og skal ikke flytte med ind i den nye energi. Ind i den nye tid. Du skal rense ud i noget af din gamle bagage. Du kan ikke rejse med det hele. Det skal ikke med. Jeg oplever rigtig mange af os egentlig er godt klar over, at der foregår noget. Fordi mange gange så bliver vi skubbet og puffet og nogle gange bokset til for det åndelige, for det højeste, fordi hey, de skubber til os. Vi skal vågne op, fordi vi skal være en del af den her spændende tid. Og det er bestemt spændende, det der sker. Men det er også en hård tid, fordi der er meget udvikling, og der er mange ting, vi ligesom skal igennem. Der er mange processer, vi går igennem. Der er mange lag, vi går igennem for at åbne endnu mere op til den, vi er, til vores lyskrop, som er den, der også er med til at indeholde og holde den nye tids energi. Derfor har jeg oprettet et cirkelforløb her i efteråret. Og det er sådan noget med, at vi mødes en gang om måneden i 5 måneder. Og du vil egentlig være sammen med ligestillede, som egentlig også søger hjælp og støtte og læring og formidling til at komme videre i deres proces med at komme ind i den nye energi. Og det er jo for, at du og alle andre og jeg kan blive mere hele. Vi skal åbne mere op til vores hjerter. Vi skal have endnu mere kontakt til vores sjæl, til
til spirit. Og hvordan gør vi så lige det? Jamen det gør vi jo ved, at vi simpelthen får arbejdet med os selv. Vi får arbejdet med alle de lag, vi har. Vi skal sætte tid og muligheder af for at arbejde, fordi det er en proces, vi skal igennem. Og det handler meget om, at vi jo egentlig kommer til at gå efter det, vi drømmer om, vores passion. Altså, det er også her, hvor vi begynder at opdage, jamen hvad er det egentlig vores livsmission? Så det er en fantastisk rejse. Og jeg har lavet det sådan, at for hver gang vi mødes i cirklen, så har jeg et nyt tema, som egentlig er tilpasset cirklens behov. Og til hver gang vil du modtage en healing i den nye tids energi. Det kan også være en dyb meditation, der åbner endnu mere for din udvikling. Du vil også til hver gang få beskeder fra dit sjælsarkiv, Akashian, som giver dig klarhed og støtter dig på din rejse. Det er en lang rejse, du er på, og måske har du lyst til at være med i den her magisk udviklende og højt vibrerende cirkel, som arbejder mod og med at komme ind i den nye tids alder. Du er meget velkommen, og læs gerne mere på min hjemmeside, hvis du har lyst til det. Ellers så vil jeg sige tak for nu, og tak fordi du lyttede med. Ha' en dejlig dag.